Så optager vi igen, og det er del 6. Og det er reporter John Olsen, Monko TV, tirsdag 10. november. I 15 graders varme og blæsvejr. Men jeg tror simpelthen, jeg går på en lille skovtur. Men jeg hopper lige op på cykel. Og triller ned mod Frederiksdal. Min højre arm er stadig at lede, så det er min raske arm på styret med forbremsen. Men det er meget specielt vejr i dag. Det er 15 grader. 14-15 grader og blæser. Og det er 10. november, vi er midt i november. Så er det lidt underligt. Men jeg tænkte simpelthen på, at jeg vil gå ud af Kulhusvej i Frederiksdal Storskov, som tilhører Frederiksdal Slot, der ligger til højre hånd om 500 meter. Men det er lidt tidligt. Jeg startede optagelsen på skovturen. Skoven starter om en kilometer eller halvanden. Men jeg kommer hurtigt dernede. Ja, det ved jeg ikke. Det er hurtigt for mig. I forhold til at gå. Men det var også nok her omkring her. Jeg tænkte mig at starte klippet. Men Bagsvær Sø ligger her nede til venstre. Man kan se mellem træerne. Og det er det nye Canon HF R506 kamera. Jeg købte det her på Blå Avis 800, og det optager bedre billedkvalitet, men jeg synes ikke, lyden er meget bedre. Men det er også en billig begyndermodel fra Canon. 2 år gammel model, eller 3. Men den er købt i år for 1400 kroner i Aarhus i marts. Og jeg har fået det for 800 med fragt, så jeg har endda fået en original kvittering med. Men jeg bliver nødt til at bremse lidt, fordi min høje arm er nede. Og skal jeg endelig vælte, så skal jeg ikke have for meget fart på. Men vi skal til venstre, det er, hvor bilen kører, så man kan sætte. Og her har vi slot på toppen her. Og der ligger en bil over den nede i bunden her. 10 meter. Men planen var simpelthen, at vi skulle på skovtur. Men jeg kan også se, at vi har startet optagelsen lidt tidligt. Og jeg ved ikke, om der kommer nogen bagfra. Med 40 km i timen eller 50. Så jeg bliver nødt til at bremse op her, for jeg kan ikke se vinden om. Og jeg kan ikke se, om der kommer en cykel. Det gør der ikke. Så vi triller over her. Men den her vej her hedder faktisk Kulhusvej. Og det er en nybrovej stadig her. Men den skifter vist navn på den anden side af broen til Frederiksdalsvej. Men jeg har simpelthen været ud af den her skovsti, eller skovvej. Og det er reporter John Olsen. Vi er simpelthen gået på skovtur. Kulhusvej mod Kolde, tirsdag den 10. november. Og jeg vil simpelthen holde min mund lidt. Og gå op ad her. Og vi har den gamle have herind til højre. Og der er parkeringsplads også. Og her er der heste om sommeren. Og der er flot hernede. Og
Og her til højre var der en masse smukke sådan nogle ukrudtsblomster hele vejen ned her. I lyserøde. Og de kommer igen næste år. Til næste forår. Og det er som sagt ikke så langt. Vi er midt i november nu, så om 3 måneder. Og vi har parkeringspladsen til den gamle have her. Og der er toilet deroppe, og det var ikke låst sidste uge. Og jeg har en mand med en hund. Men jeg gider simpelthen ikke gå bag ham næste 3 kilometer. Så jeg venter til han forsvinder. Og det kan tage lang tid. Han skal standse og kigge alt muligt. Men jeg gider ikke at gå bagind af ham. Så vi står lidt her. Jeg tænkte nok, han skal rigtig gå mega langsomt og stoppe og kigge. Og hans hund skal tisse og alt muligt. Så det kan tage sin side, men jeg gider simpelthen ikke gå 4 km lige bag ham her. Og jeg vil simpelthen